Thomas fra MySelfie. For bare et år siden, der anede vi ingenting om e-mail marketing. Nu er vi altså rimelig skarpe, og her er det. Vi har jo længe, kan man sige, haft en drøm om at skulle i gang med e-mail marketing, og var faktisk også lidt i gang med noget nyhedsbrev, og det blev lidt det samme som PayDash og så videre. Altså, vi skød noget ud, og fik ikke samlet data ind. Vi havde ikke viden omkring, om det så var god eller dårlig data. Så det var meget blinde, og det blev meget lidt jeg kan sige, et nyhedsbrev, vi sendte ud, når vi følte, vi havde en nyhed, men mere kobler heller ikke. Så vi havde ikke et fast flow, vi havde ikke en strategi for, hvordan vi skulle gøre det. Så vi kom kun til step 1, og så var det meget klart, at når vi ikke er dygtigere end det her, så skal vi simpelthen ikke bruge mere tid på det, for vi forstår ikke det, vi laver. Og det var ligesom der, vi erfarede, at nu står vi i stampe, nu skal vi altså have noget hjælp, hvis vi skal til step 2 og 3 det her. Den største forskel, efter vi har investeret i e-mail marketing, det er jo, at der blandt andet er kommet et flow. Altså nu sker der faktisk noget. Altså vi har en fast kadence, og vi har noget data, som vi hele tiden bygger videre på. Det gjorde vi ikke før i tiden. Der kunne vi godt beslutte os for en fast kadence. Vi anede ikke, om det var den rigtige kadence. Vi anede ikke, om det vi sagde var det rigtige, om hvad det hedder, modtagerne var segmenteret. Og så har vi fat i vores kunder på en anden måde, inden de køber. Vi ved ligesom, hvor de er i kunderejsen, og kan give dem den relevante information, de har brug for lige der, hvor de er. Så nu bygger vi hele tiden videre på den erfaring, vi får. Derfor flytter vi os konstant. I valget af leverandør på det her område, der kan man sige, der betyder det meget for os, at vi kan spejle os i dem, vi arbejder sammen med. Altså, der skal være et drive, der skal være en villighed og en sultenhed. Og det er noget af det, vi har oplevet hos Prototype. Det er, at de tænker mig, så det er næsten lige så meget, som vi gør, og er interesseret i og sultne på at flytte os hele tiden. Og det har også været tydeligt for os, at der har været nogle rigtig, rigtig skarpe kompetencer i Prototype, som har udflyttet os, og som vi er trygge ved, fordi vi har simpelthen så meget andet at give os til. Så vi har brug for, at når der er nogen, der hjælper os, så er vi også trygge ved, at de er de bedste til lige præcis det. Jeg tror, mit pointe er, at det har været en game changer for os at have Prototype. Jeg tror ikke, vi var kommet i gang med marketing. Jeg tror ikke, vi var blevet ved, hvis ikke vi har haft en leverandør til Prototype.